Hvert år spørger skolen, om eleverne nu er skoleparate. De små nye elever er spændte, og forhåbentlig er de store elever glade for at skulle i gang igen efter ferien. Men er skolen parat til børnene? Hver eneste sommer så er der i medierne og i debatten og i forældresnakken en kæmpe stor fokus på det her med, at nu starter skolen, og er børnene nu skoleparate? Det synes jeg er et relevant og interessant spørgsmål, men man kan også vente den om. Man kunne spørge, er skolen klar øh, til børnene? Skolen er parat til at tage imod de fleste børn. Men der er en øh, gruppe børn, der ikke trives specielt godt i folkeskolen, som den fungerer i øjeblikket. Det er de mere praktisk orienterede børn, øh, dem der har svært ved at koncentrere sig i lang tid med den traditionelle klasseundervisningsform. De trives ikke specielt godt i folkeskolen, som den ser ud i øjeblikket. Der, der er et øh, udviklingsbehov. Hvad Fokuserer man på, når man taler om skoleparathed og skolestart, man fokuserer på, forstår øh, eleverne det, at nu skal nu er de i en undervisningssituation, hvor de skal modtage noget læring. Kan de sidde stille? Kan de modtage en besked? Kan de forstå øh, ideen om at gå i skole? Kan de forstå ideen om at komme over med alle sine øh, skoleting, øh, lytte, deltage, være aktiv, huske osv.? de samme spørgsmål kommer jo bare til stille skolen. Er de, er de gear til at, at, tage imod så forskellig en børnegruppe, som børn jo er, når du sætter 28 børn sammen i en klasse? Er skolen parat til at kunne give kollektiv beskeder, der forstås og gribes forskelligt? Er skolen klar og parat til at forstå, hvordan børn skal forholde sig til en skoledag? Skal forholde sig til at lytte? Er skolen parat til at, at give undervisning, som passionerer børnene, som får dem til at huske det, som får dem til at deltage i en undervisning, der inviterer til deltagelse? Så man kunne stille alle de samme spørgsmål, man stiller til familierne om deres børn er skoleklar. Kunne man i virkeligheden stille til skole? Men hvad er det så, skolen skal kunne for at være børneparat? En god skole for alle børn, det er jo en, en skole, hvor alle børn øh, lærer og er inkluderet i fællesskabet, deltager og bidrager aktivt øh, til fællesskabet og får udnyttet alle deres øh, potentialer øh, og ja, får for det optimale udbytte med hensyn til, til både faglige, personlige og sociale kompetencer. Hvordan ser du med ensomhed? Altså, er der børn, der er ensomme, så er det et sted at tage fat på. Hvordan ser det ud med ting, man er bange for? I klasser med meget mobning, så er, er der er mange flere end offerne, der er bange for alt muligt. De er bange for at blive til grin i klassen, de er bange for at ikke at have venner, de er bange for at blive forladt. Så man kan jo kigge lidt på, er der tryghed nok i klassen? Og den tredje ting, det er skoleglæde. Fordi i klasser, hvor der er meget mobning, der er altså mange børn, der ikke kan lide at gå i skole. Og det er slet ikke kun offerne. det er mange flere end dem også så kig på ensomhed, kigge på øh, skoleglæde og kigge på om, om der er tryghed i lokale. Det er de tre ting, som lønner sig at arbejde med. Det vil være en fordel for for alle børn, ikke bare for de såkaldt praktisk begavede at vi får en mere virkelighedsnær, øh, praktisk, øh, ud af klasseværelset øh, undervisning, hvor der indgår aktiviteter med bevægelse og, og, og praktiske og håndværksmæssige øh, ting. Altså det, det, det er også, også øh, de, sådan, dem, man traditionelt kalder de bogligt stærke elever, vil også have godt af at få sådan et mere virkelighedsnært øh, forhold øh, til viden, se hvad deres øh, viden kan bruges til og så videre og i hele taget at så få et et blik for at viden er ikke bare sådan teorier man har inde i hovedet, det, det er det, er en, det er en kompetence til øh, at at fungere øh, hensigtsmæssigt i forhold til omverdenen. Hvordan kan skolen så blive bedre til at skabe tryghed og undervise virkelighedsnært? For at lærerne bliver bedre til at nå alle elever, så, så er der brug for efteruddannelse, for, for øh, professionel udvikling, som man også øh, kalder det. Det vi koncentrerer kræfterne om, det er at gøre undervisningen så spændende og så passioneret og så tolerant, at alle elevernes forårsager, hvad de nu kommer med, er bidrag til fællesskabende didaktik. Der er brug for en, en ny form for efteruddannelse og professionel udvikling, der mere direkte arbejder med lærernes måde at fungere på i klasseværelset, og som skulle foregå på skoler og, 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 og ikke på konferencecentre for eksempel, eller på professionshøjskoler.